nu træder vi ind i rummet. Hvad er, det, ja. hvad er det første, der slår dig, når du kommer ind her på talen? Det er, at man ikke kan lade være med at se op. Altså, det hører med til den gotiske stil, som har inspireret stedet her. Det, at man må se op. Altså, at solerne og vinduerne er lange at føre op efter. Og hvad er det, vi ser, når vi ser op? Ja, så ser vi op i det forholdsvis dunkle loft. Altså, kirken er jo lys, men når man ser op i loftet, så er der mørkt deroppe. I modsætning til for eksempel Domkirken i København, hvor når man ser op, så ser man op i dagslyset. Det er lys derinde. Altså det oplysningsstedet ved siden af universitetet og alt det der. Her er det dunkelt op på et bjerg, hvor Guds nærhed illustreres ved et dunkelt mørke, som man ikke rigtig kan finde ud af, hvad er for noget. Ja. Og nu er det din eftergænger, eller din efterfølger, der så er gået i gang med at øve på orglet? Ja, ja. Han er meget flittig og meget virksom og laver mange udmærkede arrangementer. Nu har vi bevæget os sådan op midt i kirken. Kan man sige, jeg ser tilbage på orglet. Det er et meget, meget stort orgel. Ja. Og du kan se de store piber ude i siden. Det er de største piber, man overhovedet ser i Danmark eller i Norden. Fordi de er så lange og så har så dybe toner, så de går helt ned under høregrænsen. Og deres... Ja, altså, det er svært at høre den allerdybeste, men så har den nogle overtoner, som man kan fornemme, at den er der. Ja, rummet er en meget stor del af musikken. Og det er et mærkeligt rum på den måde, man kan have et stort orkester og solister og kor og sådan noget. Men man kan også sidde med en guitar helt alene, uden forstærkning, og fylde rummet. Det er ikke så mange kirker, hvor man kan begge dele. Og så en stor eftergang er selvfølgelig noget, man skal arbejde med. Og nogle gange kan det være dræbende med en stor eftergang, fordi den kan ødelægge musikken meget. Men hvis den er god, altså hvis den fætter langsomt ud, så kan det være en stor berigelse. Det kan man jo også høre, når vi bare taler her. Det er meget let at høre, hvor den ene stemme langsomt sådan fortoner sig ja. Gennem flere sekunder. Ja. Ja. Det er meget... Ja. Der var nogle blinde mennesker, der spurgte, om jeg ville... En gruppe blinde mennesker, der spurgte, om jeg ville vise dem kirken. Og det var jeg lidt nervøs over, hvad jeg skulle egentlig stille op med det. Men da de så kom ind, så sagde de, nej, hvor er det smukt. For det kunne de straks høre, at det var der. Og de lagde mærke til mange ting, som... Altså for eksempel undrede de sig over, hvor brede søjlerne var. For det havde de følt. Så det var simpelthen sådan en helt anden sanselig oplevelse, end vi har. Ja, men de havde lige så mange oplevelser ved det. Og vi andre kan jo gøre de samme jagttagelser, som de blinde kan. Men de fokuserer mere på den, vi gør. Vi kunne også gøre det, hvis vi var bevidste om det. Og så kan vi kigge op mod alteret. Ja. Som består af 5 murstensøjler med en murstensplade indover. Og så er alteret næsten ikke hævet i forhold til resten af gulvet. Det er ikke sådan, at man skal op ad en 12 trin lang trappe for at komme op til alteret. Man går på det flade gulv hele tiden. Det er selvfølgelig også en grundvis tanke, at alle mennesker er lige, og alle... Ja, det er også en luthersk tanke, at alle, der er i kirken, er en slags præster. Og nu træder vi så helt op til alteret, og her der sker der også noget med lyset. Det bliver ligesom forstærket. Ja, de meget høje vinduer, der sidder tæt, og kaster altså det her fantastisk lys ind. Men det giver jo klart den fornemmelse, at når man står her i lyset, så fortoner kirken sig ned mod orglet, ligesom det bliver sådan lidt mere dumt. Ja, ja. Og du ser loftet over orglet, eller væggen over orglet, så er der rigtig mørkt deroppe. Og der skjuler Gud sig på en underfuld måde.
så kan vi stå hernede i lyset.